Du skal bare være nøgen. Er der er videoen igang? Er det fokus, Tobias? Go! Aner det ikke. Hej så alle sammen, hjertelig velkommen til den her video. I dag der er vi i Tyrkiet. Kom lige og se udsigten. Beautiful. I dag der, jeg ved ikke helt hvad der kommer til at ske i dag, men vi starter lige med at bade. Han er lidt, helt så... anderledes. Ja, helt anderledes, jeg ved det godt. Ja, vi skal bare bade lidt og have det sådan lidt sjovt. Så, se med. Laut, hvad er chancen for at du stiller dig op på den der kant og hopper i derfra? Det kan. Er det fokus, Tobias? Go! Aner det ikke. Er det koldt? Det er ikke varmt! Det er fucking koldt, det her. Lige meget. Okay, så Thea skal i vandet nu. Ej, hvor ser det koldt ud! Nej! Thea? Jeg har håndtaget til vandet. Let's do it. Nej, kan, tør du gøre det for broen af? Nej! Fuck dig, hvad så, Celine? Hvad så? Var det mm-hmm. sjovt at spille paintball? Ja, det gjorde fuck med, jeg får sådan ordentligt på inderlåret og på overarmen. Så det var fedt. Jeg blev også ramt lige på patten, og det gjorde pisse ud. Hej vennerne. Celine på tur igen her. Det er valentinsdag, og i dag der skal vi finde vores udkårne. Har du fundet din udkårne, Tofi? Ja. Nej, det er Celine Gomes. I dag der skal vi skyde Tobias, fordi han har tabt i hver chancen. Og han er en taber. Han bruger det. Er du klar? Åh, fuck, det er flot. Jeg har fået en murskram. Og det gør faktisk også okay ondt. Lukas er en fucking taber, så nu skal jeg sgu ham. Jeg hader hvide. Indermåde. Det er fucking lidt. Okay, det går overhovedet. Okay, jo, der kom den faktisk. Okay, jeg havde forventet mere. Underarmen. Jeg havde forventet mere. Det ved jeg ikke. Men det er ikke lige så godt som ham der på videoen. Det er helt galt. Hvordan er det? Bare pres det. Fuck, du er dårlig. Ja. Det er Lukas. Lukas er en af mine bedste venner. Jeg elsker Lukas. Lukas er... Jeg elsker Niklas. Det er Lukas. Wow, sorry. Hej, jeg hedder Lukas. Og jeg svømmer sammen med Glee. Hvis du skal gøre det, så sætter det. Jo, bare prøv. Hvis du skal gøre det, så er det her. Illuminati for 5. Okay, hvad så? Hej. Jeg vil bare gerne lige afslutte vloggen her, fordi jeg har ikke helt fået afsluttet. Jeg sidder og redigerer det hele her nu. Og der har jeg lagt mærke til, at jeg har glemt at lave en afslutning på den her vlog. Så det vil jeg egentlig bare gøre nu. Men ellers så vil jeg også gerne sige, at i mundskyld, at der ikke er kommet særlig mange videoer. Jeg havde regnet med at lave mange flere videoer derfra. Og vi har også lavet GoPro. Eller har haft GoPro med, at jeg ville filme. Men vi har ikke haft nogen SD-kortlæser, så vi har ikke kun... da GoPro'sne bruger de sådan nogle små SD-kort, så de kan ikke komme ind i computeren. Så derfor har vi ikke kun overføre det ordentligt til computerne. For der har været problemer med, at hvis du satte GoPro direkte i computeren med ledning, så den ikke ville... Ja. Så vi har ikke kunne overføre, så derfor er der ikke kommet noget svømning rigtigt. Og det vil jeg gerne sige undskyld for, så det skal nok sørge for, at næste gang vi tager på træningslejr, så bliver det lidt bedre. Men ja, så det ved vi til næste gang. Men jeg vil gerne sige tak, fordi I så med i den her video, og håber, I kunne lide den. Hvis I kunne det, så husk at smide et like, husk at subscribe, husk at klikke på klokken, og så ses vi i min næste video. Jeg håber, I kunne lide den. Jeg kunne selv lide det. Og jeg håber, I kunne lide, at jeg begynder at vlogge lidt mere. Det begynder jeg nok lidt på, fordi det synes jeg er fedt, så, men ja, vi ses i næste video. Adios.